Hej og velkommen til Sniper Elite 4. Og det som I kommer til at se nu, det er fordi jeg vil gerne begynde serien med Sniper Elite 4 og lave highlight ud af det. Men der er åbenbart sket en lille bitte fejl i, mens jeg har optaget. Når man ser optagelsen, så løber figuren ind i spillet meget mærkeligt. Alting ser en lille smule mærkeligt ud, men og det gør så, at jeg kunne jo spille det hele om igen, men jeg synes ikke, at det giver den helt rigtige, fordi det jeg vil gerne have den her oplevelse med, at jeg snakker til jer, nu så skal jeg gentage det hele, eller finde på nye ting og sådan noget. Det er jo selvfølgelig ikke sjovt. Derfor håber jeg på, at episode 2 kommer til at fungere pletfri. Ingen fejl og sådan noget. Og jeg håber stadig på, at I kan lide videoen alligevel. Så ja, jeg håber på, at I vil nyde det. Og ja, så lad os komme derind og se videoen. 1943. Jeg har fået at vide, at det historien, den er så latterligt dårlig. We've been losing ships in the... Men det eneste positive, der er i det her, det er... Need to deal with Schmidt. Det er åben verden. Der er faktisk ikke sket så meget i det. Det må jeg så indrømme. Det er der heller ikke. Jeg kan godt lide, at jeg siger, at jeg vil gerne skippe... Schmidt is the only person. Need to take out the officers too. Pop og blå. Okay. Det var min fejl, det var. Sorry. Think I've grabbed all I can. Dem der, ja. I'll have to jump it. Ja, godt. Det er godt, at jeg kan høre dine tanker. Jeg har lige sagt, at jeg vil gerne skippe det her. Og så skal jeg lige ved at spille det. Goddammit. The only way is up. Det er så fedt. Der skulle have været to heroppe. Nej, jeg skal lige... Kavle. Okay. Så lige øjnene. Tak for det. Jeg kan lige holde den gået ind i hans krop. No more to find here. Totalt realistisk. Okay, er der flere herovre? Nope. Okay. Oh ja, jeg skal lige herovre. Kan jeg brænde? Så er vi her, og det er faktisk her, at spillet begynder. Og det er jo fint nok, det er pisse irriterende, men... der er en bil. Der er en lastbil, den vil jeg nakke. Sådan der. Kan jeg nå det? Kan jeg nå? Okay, hvor er de? Kom nu, læg dig ned. Okay, tak. What's with the camera? Okay. Og så skal vi lette nu. Headshot? Nej, ingen. Headshot. Bare en særlig god headshot. Perfekt. Nu er der en tumpe derovre. Dejligt. Og du springer i luften. Okay. Der.
Man burde kunne mærke det. Oh, det skal ikke døre. Professor, hva? Jeg kan ikke tysk. Oh, der kommer en. Den der. Det kan jeg ikke. Fuck. Kan jeg skyde bollerne her? Uh, ja. 10-4. Skrig i smerte. Okay, så putter hver en der også, og han løber, han stikker af. Det kan du ikke, fordi du er død. Headshot. Du skal lige være sikker, der er også en der. Hula-da-da-da. Vil du lege? Jeg kan godt lige skyde boller, ikke? Så håndsvagt. Nå, lad os fortsætte. Der er svart over på. Jeg glemmer hele tiden at slå min Steam fra, så I kan se folk, de skriver til mig eller sådan noget. Så undskyld, den slår jeg lige fra. Det kan I jo selvfølgelig ikke lige se. Tilbage igen. Goddammit. Godt med det. Nej, det var det, jeg skulle vise jer. Vi går lige op igen. Jeg kan lave nogle sindssygt fede shot heroppe. Hvis altså det ikke er blevet rettet. Jeg kan lave sådan en 500's ting dernede fra. Lige her. Okay. Eller hvad med? Der. Ham det kan nok. Ham det kan nok. This place is one big propaganda effort, with the Orchidea center stage. Oh, there's something there. Explosion. There's a man here up. It could be. One there. What one? Thank you. Kill the officer. Det var du. Sætter jeg lige de her på, så jeg lige ved, hvor de er. Hey there, fella. You're on my target list. Godt, lad os prøve, om vi kan. Tager han der. Nej! Fuck. Kom så. Så får jeg ryddet op en lille smule derovre.
Kan jeg lige slå dig ihjel, inden jeg smutter? Kunne jeg. Godt så. Der snakker jeg også lige, hvis du lige gider komme frem. Det kunne jeg godt. Tak for det. Skål for det. Hvad nej. Jeg ramte ham. Jeg blev helt overrasket. Lad os se, om der er flere, jeg lige kan nakke. Altså, ham det kan jeg godt nakke. Så har jeg da en mindre at bekymre mig om, når jeg skal derover. Der kommer de. Fuck det. Vi skal ud og have noget interessant at kigge ind. Og ikke bare stå der og snipe dem hele dagen. Det er ikke så sjovt. Lad os hoppe der. Oh. Okay. Oh. Mm. Du bliver bare ikke noget surte træt, lille mand. Holy fuck. Holy fuck. Du får en kasse over. Der er øde. Øde. Okay. Hvor er I hen? Nu går I væk. Hvorfor går I væk? Det er ikke sjovt. Åh, der. Okay. Sådan går med det. Shit. Skulle være en derovre. Men hvor? Kedæppe. Okay. Lige meget. Der nakker jeg lige om lidt. Åh, oh, der er også nogen der. Jeg skal lige gemme med. Den gemmer nu mere ikke automatisk. Ja, jeg har ikke. Fanden af. Hvad kunne I se med det? Åh! Oh. What the fuck? Jeg sagde nej. Okay. Kan jeg det? Er der stadig?
det der. Har du en liv, har jeg noget liv? Det har jeg. Jeg vil ikke springe ham der i luften. Det ville være travlt. Men jeg kan skyde ham, når han kommer frem. Bare for at spare tiden, så skyder jeg ham herfra. Okay, du kan også bare løbe lige forbi. This will come in very useful. Vi piller lige ved en lig. Nej. Siljans ansigtudtryk, mand. Det er guld værd. Nå, så er der ikke mere. Så skal vi bare derover, hvor vi lige har været. Og så skal vi slå officeren ihjel, eller kaptajnen ting. Officer. Ja. Undskyld, jeg kan ikke udtale ting derovre, fordi jeg brugte den. Okay, nu vil jeg prøve at snige mig op til en af dem. Bare for sjov skyld. Sjæbe! Sjæbe! Hvordan fuck kan du se mig derfra? Hvem er det, der ser mig? Ved, jeg er her. Ikke en eneste ved, jeg er her. Okay, kan jeg snappe nogen her? Jeg skal lige have min sniper. Godt, sniper. Det er dejligt. Åh, oh, der er en, der gemmer sig der. Lige ved bilen. Jeg er forkant. Han garanterer det ikke. Selvfølgelig ikke. Nå, lad os se, om der kommer nogen frem. Der var der nogen. Au. Hvorfor går den så ved? What the fuck?
kom du på den vej, på den anden vej. Kære. Så du kan ikke være der. Tak. Snuden er ham, mand. Så han der. Og så... Hvor ser jeg min liv henne der? Okay. Åh, hold da op med det der. Tak. Det er der slet ikke kun behov for det der. Bare gå ind der. Ist er noch da? Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Die Frage mit dem Bett. Okay, den havde jeg ikke regnet med, at det ville blive den måde action. Og selvfølgelig satte den ikke min lille bombe her. Dejligt. Nu skal jeg lige ud rundt og lige samle de her ting sammen. Nothing else. Nej, okay. Dejligt. De har garanteret for vand på ham. Tror du? Ja. Okidoki. Jeg mangler kun én herovre. The villa. Så du mig derfra? Okay, det er okay. Jeg gemmer lige. Min snappe stikker bare op i luften. Der er garanteret ikke noget der. Og så går han selvfølgelig. Genialt. Yeah!
Synes jeg så nu. Min kammerat er lige død. Hvorfor? Headshot. Godt. Run. Oh shit. Der er ikke sten på mig. Ja, der er sten. Hej Hitler. Can you not? Hvad nu? Hvad nu? Jeg skal udlagt de der lige meget. Det er den har jeg så allerede klar. Og... Kom så, lille ven. Ja, okay, du... Så der er så svært, når de gider samarbejde. Hvad? Jeg tror, jeg har ramt granaten. Yep. Skal jeg springe den her? Yep. Nå, jeg skal lige have det her til. Jeg skal lige have det der fra generalen. Der var nogle gode ting på ham. Jeg skal op til en boks. Det har jeg helt glemt. Det skal vi. Vi skal på eventyr. På eventyr! Hunger. Og så... Hunger. Jeg snakker til jer, men altså, jeg hører ikke noget svar. Hvor skal vi hen? Hvis nu har vi klaret den, så skal vi ned til dig. For eventyr! The letter talks about someone called Kessler. Name sounds familiar.
Shut the fuck up. Du skal ikke fuck med mig. Næste tur. Op på taget. Eller op på bjergene. Ej, der er edderbanken god kondi. Kan jeg det? Skal jeg kaste en sten, så han kan høre mig deroppe fra? Jeg på. Kan du skal lidt tættere på. Lidt tættere på. Kom så. Lige se. Jeg har sådan en der. Jeg har også sådan en der. Det skal I jo ikke gøre. I skal gå ind i fælden. Det er bare tavligt. Gå ind i fælden. Du kan også bare gå over til mig. Du er der. Kan jeg ramme dig derfra? Kom så, please. Gå ned i den fælde. Jeg sidder og venter på, at de skal gå i fælde. Wait. Yep, yep, yep. Hvorfor skal vi så hen? Ej, det er de lige meget. Jeg skal bare slå én generelt til, så har jeg klaret den. Så har jeg klaret banen. Dejligt. Åh, for helvede.
Den er også nem. Hvad så fedt, hvad jeg kan huske af. Det er lille. Kadak, kadak. Go, go, go. Og så buff, og så... Nej. Den kommer ud lige om lidt. Bare ned og hent. Eller hvad? Det kan jeg ikke. Nå, men jeg kan godt gå den ned. Okay, jamen så gør jeg det. Nå, det var jo det. Ej, men oplever jeg sådan sindssygt sjove ting i det her spil. Det må jeg jo så indrømme. Speedrun. Jeg har slået en general i hjælp, jeg har slået en general i hjælp. Kibi, ui, ui. Så er jeg så glad. Åh, satan da. Vi skal lige have nogle flere eksplosioner. Kibi. Jeg er lige. Døde du ikke af den? Okay. Fuck dig, du får lov til at overleve i dag. Åh, for helvede. Giv det jeg. Så stikker vi mod solstrålerne. Solopgang, nedgang, noget. Noget, ja. Bubba-da-bum, bubba-da-bum. Og så living up. Nej, det er ikke living up. Jeg levede en gang op. Nå, men det var det. Det var Sniper Elite 4. Jeg håber på, at I kunne lide episoden. Og jeg håber også på, at I gerne vil se mere af det. Der kommer hvert fald en på en eller anden tidspunkt. Nu skal jeg lige sidde og redigere det og hygge mig en lille smule med det. Og det er så dejligt, at man bare kan lave gameplay og sådan noget, når man vil. Så tusind tak, fordi I så måde husker at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget, så vi ses næste gang. Farvel!